tredjedel af de ansatte arkitekter i det offentlige ventes at gå på pension inden for de nærmeste 10 år. Alligevel er der i grift om stillingerne blandt nye arkitekter, og andre faggrupper byder hårdt ind på området. Forbundet Arkitekter og Designere sætter fokus på den her debat, fordi vi vil gerne udvide karrieremulighederne for alle de nyuddannede unge arkitekter. Rigtig mange faggrupper slås om budet her. Arkitekterne har været fraværende. Vi skal have arkitekterne på banen igen, og vi skal have en god diskussion af, hvem er det, der skal være med til at planlægge vores fremtidige samfund. Så spørgsmålet er, hvem er det, der skal have stillingerne i det offentlige? Jamen, geografer passer ind i planlæggerstillinger i kommunerne, fordi kommunerne skal vide, hvad det er, der foregår. Hvad det er for nogle beboere, der bor i deres kvarterer. Hvad det er for nogle forretningsdrivende, der driver forretning. Hvad det er for nogle demografiske ændringer, der sker. Hvad det er for nogle økonomiske strømme og trafikale strømme, der er. Det skal man vide, før man kan begynde at planlægge. Og geografer skal arbejde i det offentlige, fordi det er vigtigt, at man træffer beslutningerne på et oplyst grundlag. Og derfor er den analytiske viden, den er rigtig vigtig at have i kommunerne. Men ingeniører er rigtig dygtige til at få ting til at fungere. Og det skal byer jo også. Og derfor er det for eksempel vigtigt, at vi har nogen, som er dygtige til at sørge for, når det regner rigtig meget, at vandet ikke samler sig de forkerte steder, for eksempel i København, når der er stormflod. Ingeniører er rigtig gode til at løse problemer. Og det er derfor, vi skal have de stillinger, fordi vi kan sørge for, at vandet løber væk, når der kommer for meget vand ned. Vi kan sørge for, at byen ikke kører sammen i trafikkaos, og vi kan sørge for, at den også er køn at se på, når der sker uforudsete ting. Hvis der nu ikke var arkitekter i det offentlige, så kunne man måske vende rundt og sige, så tror jeg, at meget af vores sagsbehandling, meget af vores planlægning ville miste en humanitet, måske en fornemmelse for det ikke helt målbare altid, måske en kærlighed til detaljen, som godt kunne forsvinde, hvis det var. Jeg kan godt frygte, at hvis de arkitektens stillinger forsvinder, og den tilgang, vi har om at fornemme størrelser og rum og form, så vil blive overtaget meget mere tekniske løsninger, og det vil være en skam for planlægning i vores land, det vil være en skam for sagsbehandling i vores land. Så jeg synes i den grad, at opfordre alle dem, der har lyst og lejlighed til at søge ind i det offentlige og vitalisere den del af, det ved jeg godt, nogen synes, at det er en sovende kæmpe, hvad det måske også er. Men hvis der kommer og vælter ind med unge mennesker, som synes, det kunne være en mega udfordring, så tror jeg simpelthen godt, man kunne vække denne sovende kæmpe. Etnologerne skal have stillingerne i det offentlige, fordi vi kan tænke mennesket med ind i de fysiske rammer. Vi kan være med til at pege på det vigtige i netop at have det kulturelle menneske med, så man ikke bare ser på mennesker som nogen, der har de samme behov for læg og for dagslys og for hvile, men at der også kan være mange modsatrettede behov, der knytter sig til det at bo i en by. Og det vi som etnologer kan, er, at vi er rigtig gode til at forstå de her behov, og så gå hjem og i virkeligheden arbejde innovativt med, hvordan får man så brygget en ordentlig løsning sammen. Vi bliver nødt til at have nogle medarbejdere, der tager dialogen op, processen op, og diskuterer både volumen, skala, bebyggelsesprocent og ikke mindst byrummene omkring de enkelte bygninger. Vi skal hele tiden være i dialog og forbedre de her ting. Være i dialog med politikerne og borgerne, være i dialog med andre faggrupper, sociologer, ingeniører, etnologer osv., fordi det at bygge en by, det er jo, jeg plejer at sige, the art in city making, det er altså en kompleks ting, og det bliver vi nødt til at være flere faggrupper, der kan. Men der er én faggruppe, der kan ligesom prøve at vise det, og lave det her, som jeg har sagt flere gange, åbningsbilledet, og det kan arkitekterne, og det skal man ikke holde sig tilbage fra. Så både arkitekterne er ydmyge over for opgaven, men også ved, hvad det er for et redskab, de har, og at dem, der ansætter dem, de sådan er klar over, det kan vi sgu godt bruge, hvad enten det så er en stadsarkitekt, eller det er arkitekter i en byplanafdeling.